sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg min gode ven med, Rasmus. Og vi vil egentlig bare lave en video sådan. Hvad skal vi snakke om? Bare hvad vi skal lave i dag. Ja. Fordi vi om lidt så skal vores iPad til opladning og vores telefoner, og fordi så jeg er hjemme hos ham, og så skal vi have grønne, og det bliver fucking godt. Vi skal have pølser og brød og... Ja, skal vi lige slukke din iPad, Holde? Altså iPad. Og der kommer snart en subspecial på hans kanal. Jeg lige skriver noget i kommentaren. I kan abonnere til ham. Hvis I vil. Ja, så laver vi sådan en subspecial der med. Men vi siger ikke, hvad for nogle chilier det bliver med. Det bliver med noget chili og lidt warheads og sådan lidt forskelligt. Det er rigtig sygt, det vi kommer til at lave. Altså, jeg har smagt den chili før, men... Det har jeg ikke. Nej. Men det var min idé. Det er fandme dumt. Men vi kan sige, altså, jeg har ikke så mange abonnementer, det er fordi jeg næsten ikke laver videoer. Men jeg får tid til det, når jeg får et GoPro, så kommer jeg til at lave videoer rigtig lang tid, og jeg får også en ny computer. Og så kommer jeg til at filme, når jeg er på ferie og alt muligt shit. Men ja. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at filme, når jeg er på ferie. Jeg skal til Italien. Du må ikke, vel? Jeg ved ikke. Det kan godt være. Jamen, det kommer ikke, om jeg har lyst. Jeg må gerne, det er bare ikke, om jeg har lyst. Ja. Fordi vi skal komme til at lave rigtig mange. Stjæl min telefon. Jamen, det er min. Nej, det har jeg. Hey, min er fucking grim. Og jeg har lyst til at kaste den ud i vinduet, men det var vel egentlig bare det, vi ville sige. Ja. Så vi ses. Hej. Hej.